Er det en ordentlig mundfuld at skulle tage fat på, Liv? Ja, det tror jeg. Jeg kan ikke gøre så meget fra eller til. Jeg tror ikke, Anders har været mere end 3 år, før han havde bestemt sig for, at han ville være soldat. Og lige så snart han blev voksen, så blev han soldat. Han var med i både Kosovo, Irak og Afghanistan. Han sad her på Møn, hvor vi havde sommerhus, og skrev afskedsbrev, for det skal man. Det brugte han rigtig lang tid på, og jeg kunne se, at han svedte, og han masede, og han gik ud og røg, og han havde faktisk ikke lyst til det, men han fik skrevet et afskedsbrev. Den 15. oktober skulle vi ud på den her operation for at prøve at rense ud de der morterstillinger. Jeg sidder og kigger på stålet. Så når jeg at høre ham sige, det er tæt på. Og så springer den. Og den kraft, der bliver frigivet, rystede hele vognen. It's like if you took a pencil case and just shook it like that. Det første, jeg tænker, hold jo kæft, har jeg overlevet det her. Og der er helt stille. Og der er bare sand over det hele. Og der er ingen, der siger noget. Lige da trykket har aftaget på vognen, og man er sådan stoppet med at ryste lidt, kigger jeg på Søren. Og så råber jeg, er alle okay? Er alle okay? Og så råber HP. Jeg har det fint, men jeg bløder lidt fra min højre arm. Men der er ingen, der svarer nu for kassen om bagved. Så jeg kigger hurtigt tilbage på ham, og så kan jeg se, at det er helt galt. Og at han er blevet ramt i hovedet. Anders ligger nede i vognen, næsten henslængt over vores signalbefalingsmand. Og så ser jeg bare Anders Ståler ligge dernede, hvor det er bare blod det hele. Da vi kører ned fra det lavere plateau op mod det øvrige, der rammer der mortergranater nede, hvor vi har holdt. Han siger ikke noget, men jeg kan høre de lyd, der kommer fra ham. Hvordan I can hear him struggling to hang on and breathe. Jeg skal lige trække vejret. Han sagde, Liv, jeg har en forfærdelig besked til dig. Anders er død. Og jeg kan huske, at jeg sad inde i hans datters børneværelse. Og jeg kunne næsten ikke stå på mine ben. Og det, altså, jeg skal klamre mig til noget. Det kan ikke være rigtigt. I lang tid efter Anders var død, så trøstede jeg mig selv og måske også andre ved at sige, at det var det, han ville. Han døde for noget, han troede på. Det er ikke rigtig en trøst for mig mere. Som tiden går, så kan man også se tingene lidt mere i fugleperspektiv, og så tænker jeg bare, at det er åndssvagt. Der er jo ikke engang sket. Det er jo ikke engang blevet bedre i Afghanistan. Og vi har mistet mange soldater, og jeg tænker, der er også mange afghanske mødre, der sidder og græder over, at deres børn er blevet skudt. Så for mig er det temmelig meningsløst, så trøsten er ret sådan teoretisk og ikke særlig brugbar mere.